Yes, til udførelsen af rekombinant DNA-teknik, så skal man benytte sig af restriktionsenzymer og plasmider. Og ud fra det, så kan man så udføre den her rekombinante DNA-teknik, og det er også bedre kendt som gensplejsning. Her på den her figur, som vi har her, ser vi et POC-plasmid, og det er et kunstigt fremstillet eksempel, fordi det gør det meget nemt at tjekke, om en transformation er lykkedes. Måden, man gør det på, er, at man dyrker bakterierne på et vækstmedium, som allerede har ampicillin på, og det vil sige, at når bakterierne de laver selektion, så er der flere af dem, der vil overleve. Det vil sige, at man så kan bruge den resistensfunktion, som genet ligesom får, som en markør for, om transformationen den kommer til at lykkes. Og det kalder man også for en selektiv markør. Okay, som I ser her, så er det så figur 102. Og den her figur, den viser, at man tilsætter stoffet ægskarl, som ses her. Og stoffet det minder strukturmæssigt om laktose, og det kan derfor omdannes af B-galaktosidase, som er et enzym. Og når det så omdannes, så bliver det til det blå pigment, som ses herude. På den sidste figur ses en æreplade med transformerede bakterier. Det er kun de hvide kolonier, som ses... det kan man ikke gøre. som indeholder rekombinant plasmider i det der indsatte donorgen. Og det har så gjort, at IAC-Z-genet bliver ødelagt, og det bliver succesfuldt splejset ind. Dermed er bakterier med plasmider uden indsat donorgen blevet blå, som også ses på figuren, mens de succesfuldt transformerede bakterier vil være hvide på grund af det ødelagte IAC-Z-gen. Hvor er det for død engang?